Glamsbjerg, som man burde gå på. Men jeg synes, det kunne være lidt mere spændende at komme ind til storbyen Odense. Og en mulighed, der var for at komme på gymnasiet i Odense, var at vælge et fag, som de udbyder i Odense, som der ikke er i Glamsbjerg. Og der var italiensk. Så selvom jeg var matematisk student, så var det så med italiensk på højniveau. Og da jeg så var færdig, fik min studentereksamen efter 3 år med italiensk, ville jeg jo selvfølgelig gerne ud og prøve af, hvor meget jeg nu havde lært. Så jeg besluttede mig for at tage et sabbatår her i Italien. Og jeg kunne egentlig godt have tænkt mig at være kommet ud som guide, men sådan fornuftigt nok vil jeg nok sige, at bakspejlet kræver de, at man skal være 21. Men jeg lærte at kende et engelsk firma, som hedder Holiday Break, som udlejer mobile homes og telte rundt omkring på campingpladser i Europa. Og dem var jeg så heldig at blive ansat ved, og søgte så om at komme til Italien, og blev sendt til en campingplads her i Toscana, en 50 km herfra, hvor vi er i dag, lige på den anden side af Firenze. Og det var glimrende, det var alle tiders, fordi det var simpelthen en sådan stor holiday park, kan man næsten kalde det, altså en hel by. Når vi var i højsæsonen, var der 4-5.000 overnattende gæster. Så det er mere end der bor i år. Men ulempen ved det var jo, at alle snakkede engelsk. Så jeg fik overhovedet ikke afprøvet mit italienske. Men sæsonen sluttede på campingpladsen, og i oktober lukkede de. Og mit sabbatår var ikke slut endnu, så jeg begyndte at lede. Og var så heldig, at der var en af dem, som jeg havde arbejdet med, der kendte en, som det tit er hernede, som skulle til at åbne en lille bar nede i byen dernede. Og det mente han, der kunne være noget for mig. Og det var glimrende, fordi det var sådan en rigtig typisk italiensk bar, hvor man har alle de her ældre herrer, der man har indtryk af ikke laver noget fra morgen til aften, som sidder der og spiller kort og spiller petanque og sådan noget. Og de havde jo masser af tid til at lære mig italiensk, så det var glimrende. Masser af tålmodighed, når jeg ikke sagde tingene rigtigt. Det så har resulteret i, at jeg snakker med en meget stærk toskansk accent, har jeg fået at vide. Nok fordi jeg jo har lært det italienske af den ældre del af befolkningen. Men sådan er det. Og efter mit sabbatår så var slut, tog jeg som planlagt tilbage til Danmark og begyndte at læse økonomi i København. Men jeg må nok sige, at jeg savnede det en del hernede. Og det skal også lige siges, at min studievejleder, jeg havde altid gået og leget lidt med tanken om at læse hernede. Men min studievejleder i sin tid på gymnasiet havde frarådet mig det. Han havde sagt, at der er så meget, der kan gå galt, når man sådan springer ud i det på den måde. Så det er bedre at tage studiet som base i Danmark, og så tage noget udveksling til Italien. Men jeg synes nu nok, efter et år hernede, jeg var ved at være klar til at springe ud i et studie hernede. Så jeg besluttede mig for at flytte tilbage hernede og fortsætte mit studie i Firenze. Og for at det ligesom kunne løbe rundt også økonomisk, så fik jeg så arbejde på den samme campingplads igen. Dog direkte ved ledelsen. Og det viste sig at være rigtig godt, fordi da jeg så fik min bachelor, så fik jeg et rigtig interessant tilbud af dem. Det skal lige siges, det er et familieforetagende, der havde den her campingplads, som har forskellige campingpladser her rundt omkring i Italien. Og så var det i de år, hvor de begyndte at åbne sådan nogle ungdomsvandrehjem, youth hostels, sådan luksusudgaver med 100 værelser, swimmingpool og sauna og fitness og sådan noget rundt omkring i Europa. Og havde året før åbnet et i Prag, og skulle så til at åbne et i Firenze det år, og spurgte, om jeg ikke kunne tænke mig at være med til det. Og det vil jeg da gerne, det lød som alle tiders erfaring at få med, så det sprang jeg ud i. Og det var også spændende, altså det var rigtig på italiensk manier, fordi vi havde så vores direktør, som var en kusine eller fætter eller et eller andet til ejerne, der som ikke duede til noget som helst, men han skulle jo have et fint job, så der sad han. Og han blev mest brugt til at køre til IKEA og hente lamper og sådan noget der. Og det var han glad for, når han blev sendt til IKEA, så det virkede fint for alle. Men så var det også sådan, vi skulle så, der er en af brødrene, ham der råbte højst, havde besluttet sig for, at vi skulle åbne den 23. marts, eller hvad det nu dag det var, fordi det var hans fødselsdag. Så det kunne bare ikke laves om, selvom dørene ankom samme dag, så skulle det være sådan. Så da de første gæster ankom om formiddagen kl. 10 med deres kufferter, så var sådan, ja, det er godt nok først fra kl. 3, at check-in er muligt. Og så blev de døre ellers sat op efterhånden, som værelsen skulle udlejes. Og Matteo arbejdede ved samme firma. De kan godt lide sådan at sende folk lidt rundt omkring, så han var faktisk i Rom på det tidspunkt. Vi lærte hinanden at kende godt nok på den anden campingplads, hvor han også var i en periode.
Og så fik de den idé, fordi at vi åbenbart havde arbejdet godt hver især der, hvor vi nu var, at sende os sammen til Prag, hvor de havde det her andet hostel, som gik knap så godt. Så der mente de, at vi kunne udrede noget. Så det var sådan, at vi fandt ud af, at vi rigtig godt kunne lide hinanden personligt, altså vi kendte hinanden allerede, men også godt kunne lide at arbejde sammen. Men vi fandt også hurtigt ud af, at vi gerne ville have vores eget. At vi kunne ikke tænke os for altid at det var andre, der skulle bestemme, hvordan vi skulle bruge vores tid. Så derfor begyndte vi at lede efter noget, der kunne være en passende størrelse for os. Og vi var først et år nede i Syditalien, i Molise, ude ved vandet. Og så fandt vi så stedet her, som vi overtog i 2011. Og det er vi utrolig glade for. Så det er vores 5. år nu. Og det går vi rigtig hyggeligt for. Og det er jo hyggeligt, når man får besøg hjemmefra, som i dag. Og så er vi så heldige også, at Matteus forældre meget gerne hjælper til. Og hans far er vi også så heldige faktisk laver den rødvin, vi har, som jeg har fået i dag. Og den olivenolie, som stod herovre også på buffeten. Så der er også mulighed for, hvis der er nogen, der kunne tænke sig at få en flaske med hjem bagefter, så vil vi stille op, hvis der er nogen, der kunne tænke sig det. Sådan en rødvinsflaske koster 5 euro, og det gør olivenolien også. Det er sådan en lille 250 ml flaske.